Oh, hej folkens! Hej! Vi har endnu en unboxing af noget til som Ritter. Ja. Igen. Den er også begyndt at blive en ny serie. Ja, og der er også mange spørger om, hvorfor vi her ikke kommer på Robin Samse, og det er simpelthen fordi, at ja, det er meget Robin Kaja ting, vi åbner. Det er ikke så meget Robin Samse-agtigt. Det er teknisk. Ja. Bare fordi som Ritter er med, betyder det ikke, at det er Robin Samse. Hun har også været med på min egen kanal på gang. Ja. Det er fordi, det er noget, der er også relateret til min egen kanal. Og det er fordi, vi har her en pakke. Og det er til Samaritan. Det er faktisk noget, jeg egentlig også gerne vil have på et tidspunkt, tror jeg, jeg køber. Men nu bliver det spændende at se, nu er det rigtig godt, den lige nu er kommet i dag. Så skal jeg også noget og se, om det er noget, jeg skal synes, der er interessant. Yes. Det er fordi... Og fordi det er min pakke, må jeg åbne den. Ja. Og du må også... Vil du forklare, hvad der er? Nej. Nå, okay, jeg forklarer det. Det er fordi, at jamen, vi har vel alle sammen brug... Vi bruger alle sammen batterier. Og ja... Lad os bare sige, opladelige batterier er jo nice. Problemet er bare, at mange af dem ikke virker så godt. Så vi har faktisk brugt en penge på en rigtig, nogle lidt dyre opladelige batterier. Nogle af dem, der siger, som er være de bedste, du kan få. Og bortset bare, det der var lidt what the fuck? Hello? Så den her, okay, den har fået den. Er det godt eller skidt? Det skader ikke, men jeg kan huske, hvad jeg mener, man kan tage det af. Oh fuck. Men det er en endeloop, og det sjove er, at der stod faktisk, den ikke var, stod, det var en europæisk en, så det er sådan fælge. Men det er endeloop-batterier. De er rigtig, rigtig kendte for at være rigtig, rigtig gode. Ja. De kendte som at være rigtig gode. De kendte som, at det er nogle batterier, der mister strøm helt vildt, over helt vildt kort tid, sådan hvis du ikke har, og ikke oplader dem i mega lang, altså hvis du ikke oplader dem i for eksempel 5 dage, eller i 5 år, så skulle de stadigvæk have 70% strøm tilbage. Så i modsætning til mange opladede batterier, hvor du allerede, efter du opladte dem, så skal du bruge dem inden for en måned, for ellers er de allerede tomme igen, så holder de rigtig længe. Og det er de rigtig kendt for. Og jeg hader sådan noget plastikindpakning, og de gør så ondt. Og de var overraskende billige. Vi købte dem fra Amazon af, og det var 150 eller 160 kroner med en turbooplader. Det var i hvert fald noget lignende det. Ja, altså det var ikke ret dyrt, og det kostede omkring... Bum. 10 pund for 4 stykker batterier. Og når man tænker på, hvor mange batterier du går igennem normalt, ved f.eks. Wiimote og sådan noget, der går det hurtigt op i at spare en del penge. Så vi har en lille fin manual her. Den nysgerrig over, kan den her ikke tages af? Yes! Så det er... Hvad er det, tror du, det der er for en søsk? Det er fra USA. Så pick your poison. Kan jeg så ikke bruge den? Jo. Okay. Det er fordi, du har allerede en adapter til den her. No. Og ellers så skal vi bare lige skaffe en adapter til den her. Fordi den kan man få ret billigt. Okay. Men ja, det er en sådan en oplader. Så har vi de her 4 endeloop batterier. En loop? De er rigtig, rigtig gode, de her batterier. Det var det, der røg ud. Nå, det var en beskyttelsespap, der sørger for, at den ikke rør. Ah. Så det her er dem. Og de er rigtig, rigtig kendte, de her batterier. De er kendt for at være skide gode. Og jeg har et af de her batterier selv. Derhjemme ved mig selv har jeg sådan et batteri her. Og det sidder i min Logitech mus. Og det er næsten lige meget, hvor meget du bruger den, så går den aldrig tør. Og den kan ligge i flere måneder, uden du bruger den. Og så virker den stadigvæk. Så det er rigtig, rigtig gode. Nogle rigtig gode batterier. Det virker rigtig godt, og de er så allerede opladt nu. Det er nogle gode batterier, Sviske. Ja. Au. Og de er allerede godt opladt nu. Så de kan faktisk bruges allerede her fra pakken af. Eneste grund til, at vi to oplader med det, fordi den oplader, at hun har, at den er ret sløv. Det er sådan en rigtig gammel lasing. Så skal der spilles Nintendo Wii! Ja, så nu er der... Nu slipper vi for at skulle sidde og fumle med de batterier igen. Så jeg overvejer lidt selv også at købe en sådan en oplader her med... batterier til, og det kan man selvfølgelig også få i andre størrelser. Så nej, vi har ikke fået penge for Sanyo for at reklamere for deres batterier. De er bare gode. Ja. De virker godt, de er kendt for at være skide gode. Så ja. Ellers så vil vi egentlig bare sige rigtig mange tak for at være med. Yes. Og ja, så vil vi gerne sige bye bye. Bye bye.